Velkommen til. I dag skal vi åbne Pokémon-kort. Jeg håber, I ser med. Altså, jeg håber, I sidder godt i sofaen, eller hvor end I sidder. Jeg håber bare, I har det godt at sidde ned og se med på mine videoer. Vi ses, til vi er inde i butikken, eller skal jeg filme udenfor? Det tænker jeg lige at gøre. Jeg har spændt mig op. Vi ses, når jeg kommer udenfor. Hej, velkommen til igen. Nu skal vi altså i butikken. Altså, det er det B'er, hvis I kender det. Den her tager jeg. Kan I se den? Ja, det, så tror jeg også, jeg har set den. Ligesom en kongesol. Nå, er der en fisk? Vil du gerne købe en fisk? Jeg ønsker mig dem her og den her flaskepost. Og den her. Jeg ønsker mig den der og de her. Far, jeg ønsker mig det der isæg. Ja, også det lille, far. Det store og det lille. Jeg er sauer. Nu er der sikre. Far, prøv lige at komme. Skal I få Pokémon her? Det er Pokémon, og jeg skal købe Pokémon-kort. Nu tænker jeg, at vi går ud af den her gamerkugle, og så går vi op til kassen og betaler. Ah, min lillebror skal også lige have lov til at finde noget. Der er meget svært, den her. Er I mellem, hvis det er der bedre? Ja. Nu kan vi tage jeres mellem, så kan vi mærke det også. Hvorfor gør den ondt i hovedet? Du har 250. Havde du taget cyklen med? Skal du på samme bar? Ja. Ja. Den er klar til dig. Tak fordi jeg måtte få den. Vi ses. Jeg kom ud med et ekstra kort og den her. Ja, så er det bare med at komme hjem. Nu er vi kommet hjem, og vi fik købt det, vi skulle i Fødebæger. Nu, jeg tænker lige, at jeg fik sådan et ekstra kort. Måske der var gratis. Ja, kan I se? Ja, det er godt. Nu tænker jeg, vi skal til at åbne. Oh.
Ja, så har vi fået den op. Så har vi fået den... Ja, Chill and Rain. Det her Sword and Shield Rebel Crash, eller hvad det end hedder. Så har vi en eller anden Chill and Rain mere. Og en Blaster Rift, eller... Dem tænker jeg, vi starter med. Jeg tænker, vi starter med en lille pakke. Ja. Far, kan du hjælpe mig? Fik vi det her kort og det her kort. Der er ikke noget om bagpå. Der kan I bare se det her. Så tænker jeg, at vi starter med den her.